Ups, det var film. Svinger folk. Og så tager vi bare lige en film, at nu hvor den er i gang. Hold da kæft. Se de fjeder, mand. De var helt olympiske. Jeg kan lide. Se, mand. Op og lege. Op og lege. Op og leg. Det må gerne. Husk, at du skal ikke trykke på den der. Ja. Olympiker er klar igen. For Malum. Jeg finder slut. Vi må kunne have noget på det. Det skal også lige noget til at noget. Kæft, det bliver ulykke. Fuck, nu så er en ødelæg. Vi skal have en ødelægning i det. Wow. Jeg kommer her. Jeg vil så knække den sammen. Fuck, det er hårdt. Det er jo helt forvrødent. Vi er sikre, man kan stå. Hold kæft. Den har jeg filmet på. Giv mig den. Tillykke med fødselsdagen. Jonathan, du vandt min trampolin. Lige komme.